En skønne kvinde på vej til femte til venstre. Hvad sker der? Gør dig klar. Finally skal Pia Pindsvin på date, altså. Ej, på tidevand. Det er fedt. Du skal på rooftop date med. Emma. Elsker rødvin og dybe samtaler. Ej, hun ser sgu da smuk. Ja, hun ser mega smuk ud. Altså, jeg elsker rødvin, ikke? Jeg synes faktisk, hun er mega smuk. Ja, helt vildt. Hun er en pæn kvinde, ja. Hun ser godt ud. Hun har efterlyst det længe, så det er dejligt, at hun endelig kan komme ud og mærke sig selv. Og mærke sig selv i omgivelser af andre mennesker. Ej, dejligt, du skal på date. Ja. Skal du gå og gøre klar, eller hvad? Jo. Smut ind og gør dig smæk og lækker. Jeg er altid smæk og lækker. Det, jeg faktisk allermest er spændt på, det er ligesom at finde ud af, om jeg bliver fristet, eller om Sofia kan få lov til at mærke det, som hun er kommet herind for. Så det glæder mig til. Jeg tror, jeg har fundet ud af, hvad jeg skal på. Ten out of 10, I will date you! Yes, thank you! Sted med dig. Vi tager imod din date. Yeah. Jeg skal nok tage en trøje på. Well, have fun. Love you too. Hold da op. Pia må tålmodigt vente på sin date, mens hendes roommate lige tjekker hende ud først. Hej! Hallo! Hej, velkommen Hej. Til. Hej, tak. Vi får jo lov til lige at sætte Pias date an. Nå, men jeg har taget så noget lidt sundt at drikke med. Fedt, det er altid dejligt. Altså, vi passer jo på vores lille Pia-mus, så det er dejligt at se, hvad hun skal sidde med. Det vigtigste er det rødvin. Ja, jeg kunne godt fornemme lidt på din beskrivelse, at du var en rødvinspige. Ja, det er jeg. Ja. Emma, hun virker som en rigtig, rigtig frisk person. Klar på at poppe rødvin med det samme. Skål. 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 Velkommen til. Mange tak. Hyggeligt, at du gider besøge. Jo, selvfølgelig. Og selvom rødvin er skønt, så kan Emma ikke lade sin date vente længere. Vi er klar. Held og lykke. Ja, tak. Held og lykke. Det bliver sikkert. Hej. Hej så. Hej. Skal du have en lige, han kommer? Ja. Hej, Pia. Hej, Emma. Hej. Hyggeligt at møde dig. I lige måde. Hvor dejlig udsigt, der er alt muligt heroppe. Det er mega fint heroppe, jo. Er du sulten? Lidt. Hvad med dig? Jo, man kan da altid lige bide. Jamen, vil du have noget rødvin? Jamen, det vil jeg da i hvert fald. Det er mega lækkert, at Emma har taget rødvin med. Hun virker da mega sød. Ken, er du god til rødvin? Ja. Det er en italiener, men jeg drikker normalt ikke sådan noget italiensk noget. Nå, jeg elsker endda italiensk rødvin. Amarone og sådan. Amarone? Ja, okay. Det er okay. Ja, det Amarone og Ripasso. Ja. Hvad med Barolo? Og Bourgogne? Jamen, dem har jeg også smagt. De smager også okay. Det må jeg anerne, men altså, min yndlings er nok Amarone. Jeg er totalt rødvinsdrikker. Det er totalt rødvinsdrikker. Det vil være helt forkert, hvis man kommer med et hvidvinsglas til mig. Og rødvin er sgu altid min favorit. Det er godt. Jamen, så har vi en fælles hobby, som ja, det har vi da i hvert fald. Så er det. Men kan du slet ikke lide hvidvin? Nej, jeg bliver fuld bare at kigge på det. Nå. Ej, det er jo længe siden, jeg åbnede sådan en her, for fanden. Jamen, du får æren, kan jeg mærke. Fedt, mand. Er du god? Har du været tjener? Nej, det har jeg ikke. Nej. Jeg er kok. Nej, så burde du kunne finde ud af det. Jamen, altså. Jamen, for helvede, altså. Jamen, det kan du vel godt. Jeg tænker ikke, jeg skal. Jeg er vant til at få det serveret. Ej, for helvede. Eller skal jeg? Vinoptrækkeren er ikke særlig samarbejdsvillig. Jeg synes ikke, at den kan sammen med mig. Jeg er vant til at bruge en anden optrækker. Jeg tror, det er derfor. Er du fået den ordentlig i? Det tror jeg da. Er du sikker? Jeg tror måske, det er bedre, at du står op, og så sådan, du ved lige... Eller sådan, du ved... Nå, er det sådan her, skulle det? Ja, og så... Ja. Jeg tror, jeg har taget den. Jeg vil ønske, at jeg har taget min egen med hjemmefra. Ej, det der så... Du skal... Sådan. Og det kunne du alligevel. Ej, men det var da godt. Sådan er. Det gør du bare lige dernede, ikke? Ja. Og jeg har rødvin, men jeg skal bare fyldes op, som hun siger. Og der er simpelthen tapas for alle pengene. Det er der i hvert fald. Jeg håber bare, at Pia hun lige gider at åbne lidt op. En lille smule. Ja, det er Pia. Ja, Pia. Hun skal sgu nok kringle den der. Så kan der være Emma, hun kommer hjem til morgen med i morgen. Altså. Er du kok? Jamen, jeg er udlært kok. Jeg var kok i 2 dage. Du var kok i 2? Helt seriøst, jeg var kok i 2 dage. Så fandt jeg ud af, at jeg skulle have kokkekjole på, og jeg skulle have knivsæt. Og så tænkte jeg, eller hvad kalder I det? Hun siger nogle ting, hvor jeg er nødt til at gentage dem, fordi jeg synes, de er sådan underlige, men sjove samtidig. Jeg har det sådan lidt ambivalent med den måde, hun siger tingene på. Altså, jeg kan godt lide en super, men samtidig synes jeg, det er mega underligt. Hvad for noget mad laver du? Jeg kan jo altså, lave lidt af hvert. Gourmet. Jeg er god til at stege bøffer. Banæssauce. Alt muligt. Okay. Italiensk mad, fransk mad. Det kunne godt være der, hvor du arbejdede. Det var sådan,
Et eller andet bestemt mad. Nej. Så det er sådan alt muligt. Ja. Fedt. Jeg kan ikke lave mad. Jeg gider ikke. Kan vi ikke lige skåle? Altså? Skål, det er, ja. Det er en god vin. Ja, skål. Godt nok ikke Barolo og Bugatti, men det kan vi lave om på, måske. Hvad kan du lide? Jeg elsker gammel dansk mad. Det er simpelthen... Så bøf med løg. Ja, og... Sennepsild. Og glaseret skinke og frikadeller, og så er sådan en sovsetøs. Altså, jeg elsker sovs. Ja. Sovs er godt. Det er vi jo glade for. Hvad er din livret? Nu bliver jeg sådan en kedelig type igen, og det er jeg virkelig ikke. Det må du ikke tro. Folk, de kan godt komme til at dømme mig, når jeg siger det, fordi jeg har kæft en tør kiks, ikke? Tørre end det der ligger dernede, ikke også? Men jeg kan godt elske salat. Salat? Ja. Jamen, og jeg lyder som sådan en fitness freak, og det er jeg bare ikke. Jeg synes bare, salat, det er bare så lækkert. Så man kan godt få nogle gode salater en gang imellem, det synes jeg da helt sikkert. Men det er bare sådan, folk hedder, de tænker, når de spørger mig, så kommer hun med et eller andet vildt, du ved, ikke? Sushi er også godt, ikke? Men man skal bare ikke have for meget af det. Altså, jeg kan ikke lide sushi, men generelt rå fisk bryder mig sgu ikke rigtig om. Men lesbisk kan ikke lide sushi. Jamen, puha. Eller det er jo gråt som sådan, men altså, det kan jeg sgu ikke lide. Nej. Jeg sidder virkelig dårligt, men altså sådan er det. Jeg ved, så sidder du skrædet? Nej, det kan man jo så heller ikke. Ja, nej, det kan man så ikke. Hvis man er til det, så er jeg bare... Men som man siger, man skal altid møde folk med et åbent sind og spredte ben. Åbne arme. Men du er kun til kvinder? Ja, jeg er kun til kvinder. Mm. Ja. Det kan jeg næsten... Lidt se, ikke? Ja. Det tomboy look. Ja. Ja. Og det er sjovt, fordi jeg får altid at vide den der... Du ligner ikke en, der til kvinder. Mm. Nå, hvordan ser sådan en ud der? Ja, men det er drenget og sådan noget. Det er ikke nødvendigvis. Nej, altså. Men folk bliver meget sådan surprised. Mm. Ja. Så jeg overrasker i hvert fald folk. Mændene bliver så kede af det. Men er du kun lesbisk, eller er du biseksuel? Ja. Jeg tror, at 10% af... Nej, jeg ved ikke, om man kan dele det op i procenter, men jeg er ikke særlig... godt. Jeg er jo også til mænd. Jeg kan bare ikke rigtig finde ud af det. Men jeg prøver nogle gange, og... Jeg har da været i forhold med en mand før. To endda. Og det gik ikke så godt, men altså... Har du også været forhold med en kvinde så? Ja, i 3 år. Okay. Mig og Emma har måske ikke så mange ting til fælles. Det eneste, jeg lige kan komme i tanke om, det er rødvin. Skål. Og det var hyggeligt at møde dig og sådan noget. Men jeg tænkte på... der var en masse søde mennesker hernede, som du har jo lige mødt. Ja. Og vi vidste alle sammen enige om, at du skal da med til fest, hvis du vil det. Det, jeg er... Ved du hvad? Du elsker det, du var jo. Altså, så længe det er alkohol i. Så kører det. Velkommen til. Ej, det er en lille vinbrænder, der kommer gående der. Der kommer gående der. Man kan også se på Pia og Emma, at de har fået en lille smule alkohol. Der er lidt slinger ned ad trappen, og de ser ud til at have haft en rigtig god dag. Det var hyggeligt, men jeg tænker for meget på min ex. Ja. Men mega sød. Og I hygge, ja. Så ja, det gjorde vi. Det var bare tapas. Er det rigtigt? Ja, så kunne det ikke blive bedre, jo. Nej. Det er meget dejligt med tapas. Så jeg inviterede Emma med herned og drikke nogle drinks. Jeg tror ikke, Emma er skuffet over, at jeg ikke vil med hende på en anden date. Jeg tror bare, hun var glad for at komme ud og så møde nogle nye mennesker. Vil du se hele afsnittet, så tryk her. Vil du se flere klip på vores YouTube-kanal, så tryk her.